Det her, det er jo fuldstændig som at komme ind på en reception på et hotel. Det er altså imponerende stort og flot. Og der er lige en ting, du skal se. Prøv lige at kigge herover. Prøv at se. Vi er jo her på selve campingpladsen, der ligger her på det her store område. 700.000 kvadratmeter. Og her ligger den brede strand. Ude for enden her, der sejler færgen, og den sejler over til Venedig, som ligger lige derovre. Så du bor altså utrolig centralt her. Og for at du skal få et indtryk af den her store plads, så skal du lige kigge herover. Kom lige med herover og kig, skal du se. Nu kan det være svært at se på sådan en tegning her. Men der er det her indgangen, som vi står nede ved. Og der er faktisk 2.300 pladser, hvor familie kan bo, og der bor familier. Prøv at se et stort område, man kan køre ind på. Og gennem hele pladsen her skærer der sig veje ned til havet, der ligger herude. Så uanset hvor du bor på pladsen, så kan du komme med nogle af de her hovedveje, kan man sige. Uanset hvor du bor, der kan du komme ned til havet. Midt inde på campingpladsen, der ligger der swimmingpool, der ligger en gade, ligesom en mindre by, en shoppinggade med butikker. Og herover på plads nummer 5623, der skal vi bo. Og lige overfor, der ligger en af 8-10 toiletbygninger. Så velkommen på en af Europas største og bedste campingpladser. Jeg sidder lige her og nyder livet. Jeg har nemlig fået sat et sunblue solsejl op, og det er rart. Man kan faktisk vælge her og lyne siderne af. Jeg har så valgt at lade dem sidde, men det er lidt på grund af det regn, der har været her i nat og i morges. En anden god detalje, det er altså gulvtæppet her. Det gør, at alt sandet ikke bliver slæbt hele vejen med ind i vognen. Det afskærer mig lige lidt. Et solsejl, det skaber også lidt mere plads. Og det er altså meget rart, når man har en campingvogn med på 4 meter. Det er ikke så stor en vogn, men jeg skal prøve at vise dig den. Selvom vognen ikke er særlig stor, så er den helt perfekt som begyndervogn. Jeg har ret den ene sædegruppe her, og den bruges udelukkende til soveplads. Så jeg er fri for at ræge op og ned hele tiden. Og så har jeg jo den anden lille sædegruppe, så den mangler heller ikke. Og så er der selvfølgelig detaljen. Nej, det er det jo ikke. Men toilettet, jeg synes, det er så rart. Campingpladsen her er 700.000 kvadratmeter. Og det vil sige, det er 700 villagrunde af 1.000 kvadratmeter. Tænk dig en vej, hvor der ligger de her 700 grunde. Eller 350 på hver side. Det er et stort område, så jeg har taget en lille ting med for at komme rundt på campingpladsen. Det er som ikke fordi, jeg er specielt doven, men jeg kunne godt tænke mig at komme rundt og se hele pladsen. Så derfor, nu skal jeg lige se, om jeg kan finde ud af det jo. Den skal over der. Ind der. Den her skal op her. Der. Og så skal vi lige have kørt styret op der. Så lige have stillet den sådan der. Og så har vi sadlen. Den er der. Lås, og så har vi sadelpinden. Den skal lidt op. Den cirka der. Pedalen ned. Sådan. Så har jeg, som jeg har set mange af de andre campister har, her på pladsen, en foldecykel. Og så er det altså bare at komme rundt og se, hvordan pladsen ser ud. Her. Jeg må ikke køre, så jeg hopper lige af og trækker. Men jeg skulle bare lige vise dig her, når jeg skal ud på stranden. Så er det simpelthen så skønt, der er lagt fliser. Der er mange, der ikke kan lide at trave i alt sandet. Og for de handicappede er det også praktisk med deres kørestol, at de kan komme ud. Så prøv at se her, så er der altså fliser hele vejen ned til vandet. Det er simpelthen genialt. Campingpladsen er der to kirker, en katolsk og en
evangelistisk, som vi skal over og kigge på nu. Du kender måske det gamle ordsprog, der siger, se Venedig er dø. Men hvis du kigger ned her, det her hjørne af campingpladsen, så er der altså noget om sagen. Det er en lille kirkegård, der er indrettet her, men gudskelov kan man sige, så er det altså kun for hunde. Der er nemlig lavet en speciel hundekirkegård her på campingpladsen, så folk, der har oplevet ferie med deres hund, og den er død under ferien, den har så fået lov at blive begravet på campingpladsen. Jeg står her midt i centrum af pladsen, og som du kan se, så ligger stranden faktisk lige hernede. Herover der ligger poolen. Der er to af dem. Hvis vi kigger herned, så ligger begyndelsen på gågaden. Og der er alt, hvad der skal være her. Der er restauranter, der er tøjbutikker, der er iscaféer, der er et diskotek for de unge. Der er alt, hvad man kunne drømme om. Der er et kæmpe supermarked, som gør, at man faktisk ikke behøver at forlade pladsen, mens man er her. Det er helt utroligt, så mange ting, der er at kigge på her på campingpladsen. Men en ting er, at der er en fotoforhandler. Det kunne være, at man lige skulle ind og se på et lille kamera til at tage nogle gode billeder her med hjem. En anden ting, jeg er meget imponeret over, der er her, det er dame- og herrefrisør. Det er som at være i en helt lille by. Det er altså dejligt at besøge sådan et supermarked på en campingplads, hvor du kan få alt. Og når jeg går og kigger her, der er ting til telte, der er små skruer, der er cigartænderstik, der er vandpumper til din campingvogn. Der er simpelthen alle former for tilbehør. Så det er altså dejligt at gå og kigge og lige sige, hov, mangler jeg ikke lige et stik? Skulle jeg lige have et stik? Har jeg problemer med en teltstang eller... Har jeg problemer med noget vand, jeg lige skal skifte en eller anden ting, jamen så kan jeg finde det her. Og så kan du selvfølgelig få toiletvæske, som jo også er en vigtig ting på en campingtur. Ja, jeg tror, man finder alt, hvad man skal bruge her på pladsen. Så nu sidder du og tænker, at du vil gerne se, hvordan jeg bor. Det er jo altid spændende at se, besøge hinanden og kigge indenfor. Så skal vi ikke lige kigge ind? Se herinde, der sidder jeg og hygger mig med min computer og læser om de steder, hvor jeg er i det her tilfælde. Camping Marina di Venezia. Men start lige med at kigge ned i den anden ende og se. Ja, der har jeg min seng til højre. Med det grønne sengetøj, dejlig springmadras, og der er rigtig god plads. Og det er simpelthen dejligt om aftenen at komme ind og lægge sig ned og slappe af. Jeg har selvfølgelig et par campingblade, jeg lige skal ligge og læse i, før jeg sover.
Og så har jeg mit køkken her i midten med vask, som du sikkert kender, og gasblus og køleskab nedenunder. Og det er altså dejligt at have kolde ting. Jeg har et dejligt stort ovenlysvindue heroppe. Nu har jeg sat mit myggenet for her, men jeg kan tage myggenettet fra og trække lidt til side, og så er det simpelthen alle tiders. Og så er der mit toiletrum herude. Der skal du næsten lige have lov at kigge en gang. Der er mit toiletrum, indbygget toilet, håndvask, varmt og koldt vand. Og det er jo dejligt at være uafhængig. Jeg har udstyret campingvognen med et... det er min computer. Jeg har udstyret campingvognen med et 12 volt batteri på 110 ampere, og så har jeg lagt en solcelle på taget, der giver 63 watt. I løbet af dagen så giver den 250 watt, og det dækker mit forbrug. Nu har jeg godt nok meget lys tændt lige nu, men det solen skinner også meget her i Italien, så jeg får lavet strøm op. Det er jeg slet ikke nogen problemer med. Men jeg kan godt lide at have en solcelle og mit eget batteri, så hvis jeg kommer til en campingplads, så behøver jeg ikke få strøm. Jeg er uafhængig. Jeg er en uafhængig campist. Det er dejligt. Se, i gamle dage, og det er jo få år siden, og det eksisterer jo selvfølgelig stadigvæk, så tog vi jo papirbilleder og kunne sidde og kigge på dem derhjemme. Nu tager jeg digitale billeder og lægger dem ind i min computer, mens jeg er på farten. Og så synes jeg, det er så dejligt at sidde nogle gange om aftenen og lige måske sidde ude i forteltet, og så lige blade sine billeder igennem, og så sidde og kigge. Prøv at se, de her billeder, det er nede fra campingpladsen her, Marina di Venezia. Nede fra stranden. Altså dejlige feriebilleder, som man kan sige, når man der er swimmingpoolen. Når man samler familien, så bliver det måske med, at man, det går vi derhjemme, så sætter vi os omkring vores stationære computer og tager en kop kaffe i hånden, og så sidder vi og trykker billeder igennem. Og mange gange på sådan en tur, når jeg er familie med os, jamen så har vi taget måske 1000 billeder. Det der med at køre på ferie og bruge mange penge på en ferie, og så tager man lige et billede af Eiffeltårnet, og så er billedet blevet dårligt. Med digitale billeder her, der er det jo bare at trykke af, og så sige, dem skal vi se, og så kan du altid printe nogle af dem ud, hvis det er det, du vil. Jeg synes, det her, det er simpelthen dejlige ferieminder at have. Det er skønt at sidde og kigge på. Så kan du brænde en CD og få jer den til venner og bekendte og sige, den kan du sidde og kigge på derhjemme. Problemet er, når man skal vælge de billeder ud, som vi skal bruge på internettet. Aftenstemning i teltet. Er det ikke dejligt? Nu kan jeg ikke få den på, fra. Hvad er irriterende? Se, jeg har valgt at sætte et zenit soltelt op. Det er ikke et solsejl, det er et soltelt. Og det lukker jeg har taget den ene front af her. Og forskellen på det her almindelige fortelt er, at det her er lettere. Det er ikke så kraftigt materiale, så det er altså nemt at tumle med. Og selvom det er et soltelt, så er det rart at have haft det, fordi det regnede for lidt siden. Og jeg ligger på noget sandet jord, så det er altså givet noget rigtig griseri herinde i mit telt. Men der er det jo rart at have gulvtæppe på, fordi så kan man jo lige få det farvet ud. Så i stedet for at man slæver alt det her våde sand med ind, så er det altså bedre lige at have sådan et gulvtæppe her. Jeg synes også, det er mere hyggeligt om aftenen, når man sidder her, at man har noget under fødderne her, man ligesom kan stille sine sko og gå rundt herude. Men når det lige har regnet, så giver det selvfølgelig lidt snavs. I øvrigt skal jeg lige sige med det her soltelt, at jeg kan sætte en adskillelse op her. Det har jeg ikke gjort. Jeg kan sætte en adskillelse her, og så kan jeg lyne ned den side, så du har et solsejl i den ene side, der er fuldstændig åbent. Og så har du en lukket afdeling her, hvor du kan rykke ind om aftenen og sige, ryk dit bord herinde, så har du lukket fortelt på den anden halvdel. Det er jo simpelthen genialt. Men nu har jeg ikke sat den op. Jeg har valgt at have god plads her og bare taget den ene front af. Så glasfiberstænger, det er nemt at stille op. Og du kan jo se, der ligger nogle blade på taget. Det er altså ikke fordi, det er hverken efterår eller noget som helst. Det er kun fordi, det er lige rusket lidt. Og så er der faldet blade ned. Se, servicebygningen med bad og toilet, den ligger inde bag i mig. Og jeg har valgt at lægge min campingvogn her på hjørnet. Og pladserne, de er omkring 100 kvadratmeter, så der er rigtig god plads, synes jeg. Og så er der lige en ting, som er rigtig praktisk for os campister, det er vores spildvand. Det kan blive tømt ud lige her mellem campingvognene. Og der er der også vandhane. Så alle pladser har deres egen vandhane og deres eget sted til at hælde deres spildvand ud. Selvfølgelig ikke fra det kemiske toilet. Det foregår lige over i
servicebygningen. Men ellers, vand. Der er strøm her lige bag ved mig. Og du henter dit vand her. Der er ikke noget med at slæbe vanddunk rundt på hele campingpladsen. Så dejligt. Nu er man jo mange gange lidt konservativ, når man rejser, og man vil gerne spise de ting, man kender. Men Marino her fra campingpladsen, han har fortalt mig, at jeg skulle smage det her ravioli. Og jeg har prøvet at stride imod, men jeg blev tvunget, og nu er jeg utroligt glad for det. Det smager simpelthen kanon godt. Så det skal jeg hjem og fortælle min kone, som har plaget mig i 30 år, men nu om ikke vi skal have noget italiensk mad. Det kan jeg hilse at sige, skal vi fra nu af. Og det er ikke pjat. Smager rigtig godt. Jamen skål. Vi vil gerne ikke bruge en ravioli, nej. Nej. Skål. Skål. Salute. Salute. Som du sikkert kan regne ud, er vi taget på en udflugt til Venedig. Lige efter vi er lagt til kaj, støder vi på Sukkenes Bro og et af Venedigs varetegn, Campaninen. Der ligger lige ved Markuspladsen med den kendte kirke af samme navn. Men skal vi ikke lade billederne og musikken tale for sig selv? Kendte gågader, og jeg har fundet mig en kjole, der egentlig er meget pæn. Der er bare lige det, at butikken, den hedder Gucci, og prisen, den er 10.000. Så jeg tror sørme, jeg går videre. Det kommer nok ikke for nogen overraskelse for dig, at Venedig det er en bilfri by. Og byen er bygget på 117 småøer. Og der er omkring et par hundrede kanaler. Og for at binde det hele sammen, så er der bygget over 300 broer, ligesom den jeg står på her. Se, nu har vi taget en taxa. For taxaerne her i Venedig, det er jo selvfølgelig en båd, som den vi hopper ombord i her. Men der er så mange transportmuligheder. Du kan tage vandsporvogne. Du kan sejle på alle mulige måder.
Og vi sejler gennem Canal Grande, hele kanalen igennem fra den ene ende til den anden, og den koster lige her nu 80 euro. Og sådan en tur, det er cirka, omregnet, det er cirka 600 kroner, det koster. Men det er sjovt at se, når man sejler her på kanalen, at alle former for transport foregår jo ved hjælp af både. Det er lige meget, om det er politi, eller brandvæsen, eller postvæsen, eller pakketrans, eller hvad det nu måtte være. Så foregår det med forskellige typer både. Selve Canal Grande, den er 3,8 km lang, og den er formet som et stort S, kan man sige. Og på vej, når man tager hele turen, så kommer man forbi omkring 100 forskellige imponerende bygninger og paladser. Og paladserne, de havde deres storhedstid for 300-500 år siden, så man må sige, at der er noget vedligeholdelse, der måske ikke er helt i top, men man får altså et indtryk af, at det har været et vigtigt centrum, det her. Selve kanalen, den løber fra parkeringspladsen, hvis man kommer i bilen, og man kommer over dæmningen fra parkeringshuset, hvor man stiller bilen, der starter kanalen. Og så løber den hele vejen ud til Markuspladsen. Lyset her, det er simpelthen så stærkt, så nu er der selvfølgelig også det her hvide tag på taxaen, så skal jeg altså lige have mine solbriller på. Men prøv lige at synke ned en gang og kigge ind i taxaen, for du kan også se indendørs. Så du kan se her, det er jo så, man kan sidde indendørs i skygge også og nyde udsigten, hvis det er det, man vil. Men jeg synes, når det er så dejligt vejr, som det er nu, så er det altså skønt at stå op og mærke den her brise, så vi skal op og stå. Dejligt, hva'? Ja. Det er simpelthen så behagelig temperatur her. Det ser så sødt ud, når de har sat blomster op, ikke? Det giver noget helt andet. Prøv at se, du kan også se, at nogle af husene er helt skæve. Det er sunket der, kan du se, ved karmen, det er sunket ned. Der er jo mange af husene her i byen, der er opført på træstolper. Den ene i store kirker, der banker 1 million stolper ned af en lærker el, tror jeg det er, man banker ned. Tænk engang at banke 1 million stolper i jorden først for at sikre fundamentet, piloteringen. Det er imponerende, ikke? Det er så Rialtobroen. Prøv at se gondolerne her ved siden af os, hvor folk har lejet en gondol. Rialtobroen her, den spænder 48 meter, og den er 7,5 meter høj. Og så vidt jeg husker, så var der noget med, at den skulle have den højde, for at man i gamle dage kunne få krigsskibe ind og ud af kanalen. Ja, det her, det er så en sporvogn, der kun sejler på tværs, en vandsporvogn. Og der giver man få kroner, så bliver man sejlet til den anden side af kanalen. Og der er som regel 2 mand, der styrer dem, som skiftes til at stage eller ro over. Så er der en, der indkasserer pengene, og så bliver der lige roet til den anden side. Det er jo ikke alle steder, der er bro over Canal Grande. Der er jo ikke så mange. Mange af de af broerne hernede, de ligger jo i sidekanalerne, så man har med 400 meters mellemrum lavet sådan nogle mindre færgeforbindelser, kan man sige. Nå, nu skal vi se, om vi kan ramme igennem bådene her. Nu bliver der pludselig trængt. Nu skal vi se, hvem der vil hvad her. Til båden her, det er også, at man får en fornemmelse af, at hvis det er store firmaer, så har de en privatchauffør, der sejler båden. Og så kan direktionen blive sejlet, eller direktøren for firmaet blive sejlet, og så bliver båden kørt op foran døren, når man skal til møder. Så det er båd med privatchauffør. Så er der det, vi kender fra motorvejen, når vi kører med campervogn, en lastbil. Her der er lastbilen bare til søs. Og alle former for varer. Man skal tænke på, alt hvad der bliver solgt i butikker, det bliver sejlet frem og transporteret frem på rullevogne i de smalle gader. Den er imponerende flot, den her Santa Maria Kirken. Og det siges, at efter et pestangreb i 1630, der sagde man, at hvis den pest stoppede nu, så ville man bygge en kirke til ære for Gud. Og pesten den stoppede, og 50 år efter stod kirken.
Mm-hmm.